Så er jeg klar. Første nummer er To tykke damer. Næste nummer er et sæt røvballer. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. That when a girl walks in with a itty bitty waist. Nå ja, selvfølgelig. Og så har vi Gamle Ole, og det var Gamle Ole. Og her kommer den frække. Ah, jeg forstår det ikke. Ej, lidt til højre. Ja, mere hurtigere. Nå, selvfølgelig. Sådan en lille en.